got the power of the dark side. Hvorfor de der lydeffekter der? Det er så forkert det her. Det ligner bare, du er i gang med at smøre dig over. Jeg har fundet ud af, hvad Rasmus' underlige fetish er. Lange rør. Faceformer var big time. Det er vildt nok, at han har kunnet holde matchen indtil videre. Der skal klippes meget, der skal. Vi kan lige så godt også finde, hvordan man skal gøre det, hvis det er. Det kan vi lige så godt gøre. Vi kan prøve det. Okay. Vi skal huske, at vi skal gøre det rent bagefter igen, fordi jeg skal